Hej så folkens, det er Flødebollen her, og i dag spiller vi Ultimate Driving West over Island. Der er nemlig kommet noget Halloween-agtige ting også, selvom det ikke er Halloween mere. Men Roblox var jo som sagt nede sidste weekend, så der er mange spil, der har det. Men ja, der er noget med, at der er kommet en eller anden Halloween-kage, og jeg ved ikke lige helt, hvordan man får den. Om man skal købe den. Eller man får for nogle af de der græskratter, der skulle falde ned fra himlen. Det skal vi prøve at se, om vi kan finde ud af i dag. Og det er jo ikke sikkert, at vi får den. Umiddelbart ser det ikke ud til, at den er her. Vel, hvordan er det, den var for en? Price low. Jeg vil gerne have. Nej. Nå, det kan man ikke se her. Så tage min ene bil her. Vi tager ikke den der. Vi tager den her. For den kan jeg godt lide. Den har jeg givet 8,5 millioner for. Den var på tilbud. Okay, der var en, der fandt et ultraværk vasker. Okay, jeg vil gerne den ned her, den vej her. Hvor morgen til græskar er. Nu kører vi lige rundt og ser, om vi kan finde noget. Der er et græskar her. Det er nok helt ultraværd. Hvordan samler vi det op? Og det er måske ikke græs, som man kan samle op det her. Det er måske et eller andet pynt, eller hvad? Der er bare kørt ned. Nej, jeg fik en bil. Var det den bil, der... Ved du hvad, vi prøver lige at kigge herover. Hvad skal vi se? Jeg kan se noget, hvor den er henne. Den her. Høs. Jo, det var den bil, vi ledte efter, tror jeg. Skal vi lige prøve at gå ned og spawne den? Der er græs der til, det tager vi lige. Og se, hvad vi har derinde i den her. Hvordan er det, man gør? Sådan der. Der var 716. Det var så ikke, fordi der var... Der var 716 dernede i. Oh boy. Hvordan er det, når man flipper det F? Hvordan er det nu, man... Det her. Det er længe siden, jeg spillede det her spil. Lad os prøve at se på den der. Og jeg må se, så skulle vi jo have høsen. Hvor er den henne af?
den der New World Koldtegneren. Jamen, jeg ved. Og den blev rød. Nå, men fint nok. Vi skal lige ind i. Den er svær at styre. Er der ikke sådan en her mere, eller hvad? Eller er det bare her, man gør det? Nå nej, det er selvfølgelig herovre, man gør det nu. Fordi man går ind her. Og så går man ind her. Og så finder man den der. Og så siger vi customize. Og så siger, jeg gør ikke noget rød. Jeg vil bare gerne have... Nej, ikke den der. Bare den, der koster. Og hvad er der inde i den her? Der var 122. Så man kan altså også få, hvad hedder det, ja. Den forsvandt. Jeg synes altså, at den drejer lidt meget, den her. det var ikke meningen, at jeg ville lave det der trick. Kan man egentlig skifte mode? Det kan være, det hjælper. Om det gør. Det beder du heller ikke om det der gør. Så nu kan jeg se, nu er jeg på D. Se, så kører den kun 70. Det kan vi jo ikke bruge til noget. Men anden, så skred den bare ud. Der var et hernede. Lad os se, hvad har vi hernede? 283 credit. Det var ikke særlig meget. Hvor meget var det, han fik? Så heller ikke, fordi det er det helt vilde. For det der specielle credit til 3000. Men det er mere end det der. Ja, nu er vi oppe på 130. Det kan vi ikke, når vi er den anden. Efter mig? Ja, det tror jeg. Nej.
Næ, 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 næ. Det er, man løber på. Se, vi kan nå det. Sådan der. Skal vi tage den hurtigt der, så? Hvor er den henne? Det er Molsheim, ikke? Eller her Molsheim. Hvor er der noget herinde? Nå, vi lykkedes også at flygte fra politiet. Åh, det er bare plyer her, okay. Kan vide, om der er... Åh, der er et eller andet der. Der var et eller andet, der var et græskar der. Hoppe ud af. Okay. Det var udmærket. 735. Men vi skulle ned og kigge hernede på stranden. Om der er et eller andet hernede. Fordi det kunne godt være. Jeg ved ikke lige, hvordan det er lavet, om det er tilfældigt, eller om man har placeret nogen. Kan I se noget? Er der noget hernede, eller er det bare for fly? Det er bare for fly. Åh, oh, der var et eller andet der, der trillede. Det så jeg godt. Flyer og et racersted. Men vi har ikke fundet det store græskar endnu. Der skulle også være et stort græskar engang imellem. Det er måske meget sjældent. Nej, nej, vi skal ikke sidde fast her. Kan vi skubbe bilen? Nej, vi går bare helt igennem. Vi må gå op og hente en ny bil, tror jeg. Det er nemmere.
London, røgmaskinen, okay? Og så går vi over vejen sådan her. Det må man ikke normalt. Det er ikke noget grønt for bilerne. Nu er jeg heldigvis kun i spil. My gosh. Og vi skal have Moltime, for den kører altså bedre end den anden hoste. Åh, der var et græskar her ved brandstationen. Det er ikke fordi man får så meget. Er der noget hernede af sted? Lad os se, jeg ved ikke, om vi kan finde det store græskar, men ellers så tror jeg også... Altså, vi har jo fået det, vi kom efter. Det var nemlig bilen. Men vi prøver lige at lede lidt mere. Det kan også være, der er noget herude ved fyrtårnet. Kan der være noget inde i... Vi skal lige parkere, eller så kommer vi. Ellers så kommer vi der langt herfra. Kan der være noget herinde? Lad os prøve lige at gå rundt og kigge, om der kan være noget herinde. Hvor kommer vi så hen? Og så kommer vi op her. Okay. Ja, det ved jeg ikke. Er noget heroppe? Ikke umiddelbart. Lad os gå ned til vores bil igen. Hvor holder den henne af? Der. Nå, jeg var jo lige bange et øjeblik, fordi jeg ikke kunne se den. Jamen... Jamen, så tror jeg egentlig også, at jeg vil sige, at det var det for i dag. Så vil jeg sige tak, fordi I så videoen. Smid meget gerne en like, hvis du kunne lide den. Smid meget gerne en kommentar. Del meget gerne med venner, bekendte og familie. Hvis du ikke allerede har gjort det, så husk da lige at like. Subscribe skal også have mere fra fremtiden på min kanal.
og så ses vi i næste video. Farvel, folkens.